Hej Shigia. Så er vi en tur i drivhuset for lige at kigge på de her to banditter, der står herovre bagved. Det var jo nogen, som Jacob Lastrup var så sød og flink at finde til mig på bestilling. Så den ene det er en Ulmus Miner, og den anden det er en Mirabelle. Og som I kan se allerede her på afstand, jamen så udvikler de sig faktisk rigtig godt. Jeg er lidt overrasket, fordi at Ulmussen den har ikke så mange rødder. Og jeg har valgt at beskære dem sådan lidt hårdt ude i de yderste spidser, for at være sikker på, at de kunne komme ned i noget bonsai-skål. Altså det kunne lige så godt have været en trækasse. Det havde også været super godt, men jeg har sådan et princip om, at jeg skal ikke have mange flere træer ind, der står i plastik eller trækasser. Det er selvfølgelig et fjollet princip, men det er sådan, at jeg har valgt at gøre tingene. Jeg springer og kigge lidt på det. Så I kan se, at hvis vi starter her med Mirabellen, at den skyder sindssygt. Og lige nu så er den i gang med sit andet flush. Og det jeg så har gjort, det er, at som I måske kan se hernede, der er jo kommet masser af skud hernede, og det er fordi, at jeg heroppe et sted, der har simpelthen klippet den helt ned, da den var blevet sådan rigtig lang. Og det jeg så gør nu her, det er, at jeg går simpelthen og tager alle de her spidser. Det kan man bruge en hel dag på, og ikke tid til at tage på arbejde. Og dybest set det gør, det er, at det aktiverer jo de hvilende skud længere nede, så den får mere forgrening. Og det jeg ofte ser er udfordrende, når man laver det her broom style med det her såkaldte V-snit eller V-cut. Det er, at man lader simpelthen de her stems blive alt for lange, og derved så bliver det sværere at få en tilstrækkelig ramification i bunden af dem. Det er i hvert fald min måde at gøre det på, det er at løbende pille dem ned igen, når de skyder op her, særligt her den første sæson. Men det bliver faktisk en ongoing activity. Senere bliver det bare lidt længere ude, når det er, at ramification skal bygges længere ude igen. Hvis I ser sådan lige her rundt, den er kommet sådan meget fint, men ikke 100% i toppen, hvor man gerne vil have det. På den anden side her er der desværre ikke rigtig noget, det kan I se lidt der. Det håber jeg, der vil komme. Det kan simpelthen godt være placeringen i drivhuset, det vil jeg slet ikke udelukke. Omvendt kan man sige, at Ulmussen her, hvis vi går over til den, den er kommet på alle sider, undtagen faktisk lige her i fronten. Jeg kan se hernede, der er også noget der, så den kommer op, og den kommer op i, også nogle steder i hvert fald op i toppen. Så lige her, der mangler den noget. Og så en anden ting, det er, at der hvor den ikke er gået op i toppen, der vil jeg senere lave en fræsning, hvor det er, at jeg fræser ned til, hvor der er, hvad det hedder, skud, fordi det vil fremme kalusdannelse, der hvor skuddene de emerger fra. Så alt det kan rettes op. Jeg håber stadig, der kommer lidt mere lige her, det vil være super fedt, men igen, den har også skudt helt vildt, og jeg gør det samme. Nipper de her topskud af, så den kan botte længere ned. Så det var sådan set, og hvis man lige kigger på barken her, den har en fin bark. Det her stået under jord, derfor så er den ikke helt så krakeret. Den dag, at den begynder at tage mere form op i kronen, så vil barken stå rigtig fint og ældet, fordi det tager nok det, der svarer til en 3-5 år, og vi er nok nærmere på de 5 år. Og her har vi også fonten med en god stor nebae, og det er også tilfældet på Ulmussen, at den har en rigtig fin nebae. Så det var sådan en lille update her fra drivhuset, og jeg kan kun anbefale jer, at I kigger ind i nogle træer fra Jacob og laver nogle aftaler for måske at samle noget her næste år. Ha' en god dag. Hej.